En af fremtidens løsninger er biogas. Projektet Kombigas er et eksempel på, hvordan man kan bruge et affaldsprodukt, gylle, til både at skabe energi, til at skabe biogas, som vi kan bruge i vores energisektor. Samtidig kan vi få et bedre materiale ud, som vi kan bruge til gødning, til erstatning for det fosfor, som bliver en stadig mere knap ressource. Alt sammen udført i et demonstrationsanlæg, som jeg tror, vi kan lære meget af, og som jeg håber kan blive en model for andre anlæg i fremtiden. Rethink Business.